Tusind tak, fordi I er kommet. Det er dejligt, at der er kommet så mange og støtter op, selvom dem vi samler ind til er sorte. FN har jo været ude at sige, at de sendte en pressemeddelelse ud her for et par uger siden, hvor de sagde, at den her katastrofe er den værste i hele FN's historie. Og i den forbindelse så sendte jeg så en mail til FN's generalsekretær Ban Ki-moon, og han svarede så det her til mig, som I lige kan få her. I emnefeltet står der reply, rettelse til liste over værste katastrofer. Og Ban Ki-moon, FN's generalsekretær, skriver til mig: kære Simon Astrup, mailen den er på dansk. Han er nok på Google Translate. Inden for mange offentlige institutioner, der er det jo åbenbart et professionelle valg. Men Ban Ki-moon skriver: kære Simon Astrup, jeg har nu fået hørt den omtalte nye plade med rapgruppen Selvmord. Vores dybeste sorg og medfølelse går ud til ofrene og deres pårørende. Det er forfærdeligt, når ondskaben pludselig stikker sit grimme ansigt frem i form af et hit på The Voice. Skriver FN's generalsekretær Ban Ki-moon i sin mail til mig, og han fortsætter: jeg kunne ellers godt lide både LOC og Suspects tidligere værker som Undskyldssår og Sulten op fra slap. Men på den nye plade laver de rim som: så jeg er hurtig på trappen, når jeg kommer hjem. Du er lige så hurtig til at logge af nettet, når jeg kommer hjem. What's up with that? Det er jo teknisk set ikke et rim, ligesom det her teknisk set ikke er en joke. Der bliver en lille meta der, Ban Ki-moon, ikke? Så skriver han: vidste du i øvrigt, at efter Selvmord udgav deres album, er antallet af opkald steget hos selvmordslinkende smiley? Åben, hvis du vil. Og så slutter han af med at skrive: jeg har nu personligt korrigeret listen, så Haiti nu ligger nummer 3 over værste katastrofer i organisationens historie, lige efter Selvmord og finalen af Comedy Fight Club, det nye kuld.